hej med dig, velkommen. Salam alaikum, bienvenue, habari. Hello, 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 hello. Så vinker vi. Og vinke, vinke, vinke. Ja, vinke, vinke, vinke. Vinke, vinke, vinke. Vinke, vinke, vinke. Op så høj og ned så let og raste, raste lidt. Og igen. Op så høj og ned så lav og raste, raste lidt. Skal vi rundt? Og så dreje rundt og rundt og rundt og rundt og rundt og rundt. Og så dreje rundt og rundt og rundt og rundt og rundt. Og så lander vi under havet. Og så vifter vi med armene. Yes. Den sidder bare fast. Det er trylleri. Næsten. Men den store krokodille svømmer derover. Og derover. Og derover. Og derover. Og derover. Og haps. Så blev den sidste krokodille spist. Så er der så mange tilbage, og den sidste abe spist, ja. Så jeg vrøvler. Vi har så mange tilbage nu, så nu synger vi om dem. 0 små aber sad på en gren. 0 små aber sad på en gren. Og drillede den store krokodille. Og drillede den store krokodille. De sagde, men den store krokodille svømmede nærmere og nærmere, og den sprang op til grenen. Men da den så, at der ikke var flere aber, blev den så rasende, at den faldt bagover ned på en sten. Og så revnede maven, og ud sprang en lille abe, 2 små aber. Kom op og stå, ja. Og den tredje abe sprang også ud af maven. Og den fjerde abe. Og den femte abe. Fem små aber sad på en gren. 5 små aber sad på en gren. Vi skal lige klappe en ekstra stor hånd af de her 5 aber, vi har haft på besøg.